Goddag, Claus. Dag. Velkommen til. Tak skal du have. Svend Hermann. Eller Ali Hermann. Skal vi kalde dig Svend? Du må fortælle om, at jeg hedder Ali i det praktiske liv, så det er lige meget. Okay. Du blander, som du vil. Jeg finder ud af, hvad der falder mig naturligt. Jeg klarer det under alle omstændigheder. Dem, der kender dig, kalder dig Svend, har jeg hørt. Ja, det er også rigtigt. Ja, det er da første gang, jeg blev løbet ind på den måde. Du skal nok prøve at være mere nedsom, så I skal godt til at komme ud. Det er lige mig, ja. Den er sagt på, det der værre, så det kan være lige mig. Kom ind for. Tak. Peter, jeg var i gang med at drikke morgenkaffe, så det vil jeg fortsætte med. Ja. Og jeg kan så tilbyde dig en kop kaffe også, så vi kan lige skal... Jeg drikker ikke kaffe, så... Nu er det et pjok. I guder. Kan I have det godt? I lige måde. Lige måde. Hvad vil du så have i stedet for? Så må du i gang med dine folk, så må de til at lave noget til dig. Jamen et glas vand. Jeg tror, vi havde... Hvorfor har du egentlig sagt ja til at være med til de her 24 timers? Det kan jeg godt fortælle dig. Jeg har selvfølgelig tænkt over det selv. Hvis jeg om 3 år kom til at tænke tilbage i min tilværelse, eller om 5 år, eller om 10 år, eller hvor lang tid nu jeg kom til, frem i tiden kom til at tænke tilbage, og kom til at se, at jeg har sagt nej til noget, jeg godt havde måttet, det havde jeg haft meget svært ved at acceptere. Og jeg synes, at vores liv, nu har jeg selvfølgelig bestemt, at mit skal være rimelig langt, for jeg vil være 110 år gammel mindst, og så tager jeg 5 år gangen derefter. Men hvis et liv trods alt kun er bestående af 100, 110, 120 år, så er du sgu da nødsat til at prøve noget i den tid. Hvad skal du altså være for? Jeg kender da mennesker, som er her. Og det eneste, de kan skrive på deres gravsten, jeg har været her. Men vi så jer ikke. Ja. Vi fik ikke øje på dig. Det er forfærdeligt. Du vil gerne have folk få øje på dig? Nej, jeg vil gerne selv kunne glæde mig over at have gjort de ting. Jeg skulle da ligeglad med, hvad folk de tænker. Hvad kommer det dog meget ved? Nu siger du, at 90% cirka kan hypnotiseres. Hvordan afgør du, når du møder et menneske, om det kan hypnotiseres eller ej? Jamen, jeg møder jo aldrig nogle mennesker, der ikke kan, for de mennesker, jeg er med at gøre, det er normalt folk, som har en eller anden form for psykisk problem, og de kan hypnotisere sig alle sammen. Ellers vil de jo ikke have... Hvor skulle de få et psykisk problem fra, hvis jeg kan sætte det så firkantet op? Ja. Derfor. Kan jeg hypnotiseres? Ja, selvfølgelig. Det er klart. Og nu skal du så tage i betragtning, hvad du taler om, når du taler om at blive hypnotiseret. Jeg taler om at være påvirkelig. Jeg taler ikke om at bringe dig en eller anden trance og få dig til at rende rundt og tro, du er en høne. Det er jo ikke det, jeg taler om. Det er jo en fuldstændig forkert opfattelse af hypnose. Altså hypnose i behandlingsøje med, det er jo i at få os ligesom en falden i staver. Jeg har aldrig prøvet at hypnotisere nogen person på min klinik nogensinde i en trancetilstand. For så bliver alt, hvad de foretager sig, alt det, jeg vil have dem til, det bliver noget, de skal. Og alt, hvad man skal, det vil man ikke. Og så er man på det med det samme. Så det er kun, når du laver dine shows, at du bringer shows, folk ja. i dyb trance? Ja. Og der viser det sig, at jeg får normalt 10 mennesker op på scenen, og de fleste gange, der bevarer de 10 mennesker, og ellers skifter dem ud, men så er det mere, fordi jeg synes, at en er sjovere end en anden. Men der er egentlig ikke nogen problemer med det. Det kører nemt. Hvordan ville du skulle afgøre, hvis du skulle finde ud af, om jeg kunne hypnotiseres også til dyb trance, hvordan ville du så afgøre det? Så laver man nogle forprøver og sådan noget for at finde ud af det. Man laver en faldprøve blandt andet, og man kan gøre sådan forskellige ting, hvor man ser, om du er koncentreret. Skal vi prøve det? Nej, det gider jeg sgu da ikke. Jeg er ikke på arbejde jo. Jeg har en åndssvag idé. Hvor fanden skulle jeg da gå og lege? Jeg har fridag. Ja? Det er min ordinære fridag. Ja, det er jo fordi, jeg er nysgerrig. Nu skal jeg være sammen med en hypnotisør i 24 timer, ja. Så... Ja, altså, hvad fanden kommer det meget ved, hvor nysgerrig du er? Det er sgu da meget bestemt, hvad jeg vil. Jamen, selvfølgelig. Ja. Men selvfølgelig er du da på virkelig, det der er klart. Jeg kan ikke fordrage at bare skulle være lige så god som. Det er jo ikke meget at skægge ved. Prøv at være nummer 3 eller 4, så kan du lige så godt være nummer 15. Jamen, hvor er sporten henne? Hvor er det, som gør det spændende at være dig? Jeg ved det ikke, men jeg synes, det er forfærdeligt. Mm. Hvad er det så, du er bedst til? Ja, altså, jeg tror ikke på, at vi har nogen hypnotisør i Danmark, der er bedre end mig. Eller bare lige så gode som. Så jeg synes, i alle tal, jeg har klaret mig med de genvordigheder, jeg har været igennem gennem tider, har jeg egentlig klaret mig meget godt. Og det er da klart, at hvis ikke du havde den holdning, at du ville være bedre end...
Hvordan fanden, hvor vil du ende henne? Når man nævner dit navn, så er der jo mange, der husker den der retssag. Du blev dømt i 1982. Det er rigtigt. Ja, i anden omgang 2,5 års fængsel. Rigtigt. I landsretten, ja. For et tilfælde af voldtægt, et voldtægtsforsøg og et antal blufærdighedsrettelser. Ja, det er rigtigt. Hvordan har du det med den? Jeg kan gå ud fra, at du stadigvæk synes, at du er uskyldig i det, du blev dømt for. Jeg har det meget godt med det. Altså, jeg har egentlig aldrig nogensinde... Det er igen grundlaget for en sådan dom. Skyldes stadigvæk folks uvidenhed, hvor de altså ligger nogle begreber i hypnose, nogle ting i hypnose, som de tror kan lade sig gøre. Så altså, der er det altså på grund af den tro, de har omkring noget, de ikke ved noget om. Der får dem til at lave sådan en sag. Og jeg synes, det er helt fint. Og hvis det endelig skal være, så kan jeg jo bedre tåle at tabe over for systemet, end systemet kan tåle at tabe over for mig. Altså, jeg er provokerende i alt, hvad jeg foretager mig, alt, hvad jeg siger, alt, hvad jeg gør. Og det vil sige, at hvis jeg træder på nogen, hvorfor skulle du så ikke prøve at træde på mig? Havde du så trådt på de kvinder? Jamen, det havde jeg sandsynligvis gjort. Det. Jeg havde en her i sidste uge, som var for kraftig. Og så kom hun og sagde, at om jeg ikke synes, hun var for tyk. Så sagde jeg, nej, det synes jeg ikke. Jamen, jeg er da for tyk. Nej, sagde, det synes jeg ikke. Hvad så? Du er fed, siger jeg. Jamen, det er jo da ikke pænt at sige sådan til folk. Og det er klart, hvis hun så bliver stødt på manchetterne, hvis hun så kan komme med en eller anden påstand, og hvad fanden skal jeg modbevise den? Det er det, der er så fantastisk. Det er jo ikke, hvad jeg har gjort, det er, hvad de tror, jeg kunne have gjort. Fordi man tror, med hypnose, der kan man gøre alt. Ja, men... Men det er dejligt, du har det her rum, synes jeg, fordi det er ligesom, der er man er ikke helt så spæret inden. Nej, jeg synes, det er ret. Jeg synes også, det må være ret for dig. Jamen, men det er ikke derfor, jeg lavede det. Nej. Men jeg synes også, det er fint. Når nu han har bestemt, at vi skal være og inden. Og jeg kan jo stadigvæk, ud fra den betragtning, som passer mig meget godt, sige, jeg er sgu da ligeglad. Det må du selv om. Ja. Ikke? Jo. Jamen, jeg er ved at forstå din tankegang. Min måde. Ja. Og den er absolut ikke ubehøvelig, ubehagelig over for nogen. Men den er bare... ansvarsgivende over for personen selv. Ja. Og det er det, der er problemet med folk, at de ønsker ingen ansvar. Men du må vel være ude for, at folk nogle gange bliver sådan lidt rystet, når de lige møder dig første gang. Ja, selvfølgelig. Og så siger de, gud, vi må nær aldrig komme mere. Ja. Og nu så kommer et par gange, og så siger, vi er glade for, at vi kom. Ja. Hvor var det lykkeligt, vi blev ved. Ja. Men du var strid. Ja. Men altså, okay. Tænk så, hvis du er i en situation, hvor du er i en eller anden noget, og du går derfra, og så folk kan ikke huske, du har været der. Ja. Vil det ikke være ret ubehageligt? Jo. Simpelthen være usynlig under en eller anden form. Jeg synes, det må være grimt. Nu har jeg lavet noget kaffe, og der står kaffe hen på en anden kande, som der ikke må tale med dine folk, så må de gerne drikke en kop kaffe, hvis I vil. Men jeg må ikke sige det til jer, men I må se, om I gør det. Og så, hvad så? Hvad skal du have at spise? En rugbrød også, det er også fint til mig. Hvorfor laver du det så ikke? Hvor fanden er... Ja, men nu kender jeg jo ikke helt dit køkken endnu, så jeg holder lige øje med, hvad du går og laver. Jeg laver sgu ikke noget til dig i hvert fald. Okay. Altså, hvis du skal have noget at spise, så må du selv finde ud af, ellers må du lave det. Er det din datter, der hænger her i grønlandsk? Ja. Udstyr? Det er det. Hun er da køn. Men det synes jeg da også. Det med æble falder sjældent langt fra sammen. Hun er godt nok faldet et stykke. Og det er sådan en sag for sag. Men hun er nogenlunde lige så fræk som mig. Er det, hvad hedder Susanne? Ja. Liselotte, hun er mere blød. Hun er nok det, vi kalder for et bedre menneske, ikke? Det mener du vist ikke, gør du det? Jo, jeg synes, hun er veldig sød, for det er klart, at jeg synes bedst om sin. Så tænker vi det jo altid. Ja. Og her har vi faktisk et billede af hypnotisøren, der sover. Han er plørfuld. Er han det? Ja. Simpelthen på det tidspunkt. Den... Han har det bestemt ikke godt. Ja. Og han, jeg kan først fortælle, at han havde det heller ikke godt dagen efter. Nej, det plejer man jo ikke at have. I helvede, jeg havde det skidt. Men hvad sådan? Sådan er livet en gang imellem. Jeg har hørt, at du kan være ret vild nogle gange, når der sådan er fest og sådan noget. Ja, det er måske mere i dine yngre dage. Jeg ved ikke, jeg kunne godt se det der, det har jeg ikke kunnet holde til. Nej. Jeg synes, det var synd for mig der. Specielt
dagen efter synes jeg, det var absolut synd. Så lige mens det stod på, der var det selvfølgelig meget sjovt. Og der bor vi i Silkeborg. Ja. Man kan lige se søen bagved. Ja, og det er set nede fra søen. Og så op mod huset. Ja. Vi har en pragtfuld grund ned til søen. Med næsten halv søen land. Men jeg er jo meget nysgerrig efter, hvad det rent faktisk er, du gør, ikke? Ja. Fordi når man sådan... Jamen, jeg kan kun forklare dig tingene. Jeg kan forklare dig, der taler om bevidsthedsindskræng, der taler om en koncentration. Og så er min opgave at holde vedkommende koncentreret om det emne, som nu er det primære for mig at få vedkommende til at høre, se og forstå. Og, ikke andet. Og hvilke virkemidler har du, bruger du? Stemmen. Er det kun stemmen, eller ja. Hvad? Selvfølgelig. Hvad har jeg andet? Jeg har ikke andet, jo. Nå, men sådan i tegneserieudgaven i hypnose, der snakker man også om øjnene og hænderne. Og ja. Du har læst Anders Sand, kan jeg høre. Det er jo mest noget, man kender fra Anders Sand. Ja, reproparat. Pang, du er hypnotiseret. Ja. Jeg tror ikke. Øjnene har ikke nogen betydning. Du, altså, når man ser din show, så beder du på et tidspunkt folk om at kigge dig ind i øjnene. Det er klart. Hvad fanden skulle jeg spille dem? Kig ned på fjerde række. Vil det skabe nogle særlige opmærksomhed omkring mig? Nej. Egentlig. Jamen, så er du ved at forstå lidt af det, trods alt. Mm. Men det er ikke fordi, at du sender noget særligt fra dine øjne? Nej, det er fordi, de skal have et punkt at koncentrere sig om. Du kunne lige godt sige, at de skulle kigge på din mund og din næse. For eksempel. Folk kan de ikke se mig i øjnene. Det kan du heller ikke. Du kan se på det ene øje, eller se på det andet øje. Det er rigtigt. Ellers skal du være billedøjet for at kunne det. Ja. Og der skal man aldrig prøve på at se folk i øjnene heller. Alle de der mange mennesker, der er bange for at tale med folk, hvis de ikke ser nogen i øjnene, de må for guds skyld ikke gøre det. De skal se på næsen og munden. Hvis de ser på munden, så kan de hele tiden følge med i, hvad vedkommende vil sige. Og så er de lidt hurtigere i deres replik, for så er de ligesom allerede gættet til, hvad han vil sige. Hvis dem måde sidder i øjnene, så skal de der sidde sådan her hele tiden og vippe med øjnene frem og tilbage for at se først det ene øje, så det andet øje. Det er til at blive tosset ud af. Det skal man lade være med. Du ser ikke mig i øjnene? Aldrig. Når vi sidder og taler? Aldrig. Du kan bare ikke se det. Ja, når jeg nu kigger dig i øjnene, så har jeg en fornemmelse af, at du ser mig i øjnene. Du kan ikke se en skid. Du ser det, du tror, du ser. Ved du, om du var et ønskebarn? Nej, det tror jeg da ikke, jeg har været, fordi jeg har da aldrig nogensinde kendt min far, for eksempel. Og ham, jeg valgte som far, valgte jeg selv. Så det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke svare dig på. Hvorfor har du aldrig kendt din far? Det ved jeg ikke. Hvor skulle jeg vide det fra? Det var da et dumt spørgsmål at stille mig. Der må være en grund til, at han ikke har været der. Har din mor ikke forklaret dig? Min mor ville ikke have med ham at gøre på en eller anden måde. Det har så vist sig, at efter den første fysiske kontakt, der var der åbenbart ikke ret meget mere. Altså, de var ikke par eller kærester? Jo, det var de jo i stykke tid som alle mulige andre. Men jeg har aldrig set ham. De var gået fra hinanden, inden du blev født? Ja. I hvert fald, nej, det ved jeg ikke. Men inden jeg blev gammel nok til at kunne registrere, om jeg havde mødt vedkommende. Det har jeg i hvert fald ikke. Og jeg har ikke haft nogen særlig lyst til, eller nogen færdig, hvad skal man sige, interesse i at se ham. Du har aldrig mødt din rigtige far? Nej. Og hvis han spurgte, om han måtte se mig, så vil jeg sige, det kan jeg ikke se, du har nogen grund til. Hvad fanden ville du da egentlig, din original, vil jeg nok sige. Du kan have valgt på et tidligere tidspunkt, når du er for sent. Du havde din tid. Han har aldrig, altså du har aldrig vist interesse for ham, og han har aldrig vist interesse for dig. Nej, jeg har i hvert fald ikke vist interesse for ham. Hvad han har vist over for mig, kan jeg jo ikke svare på. Han har ikke opsøgt dig. Nej, han ville ikke få noget ud af det, fordi det interesserede mig ikke. Og der er selvfølgelig også forskellige for mange andre, som føler, at de er nødt til at kende deres baggrund, deres aner. Da jeg blev en 3-4 år gammel, der var min mor begyndt at komme sammen med ham, som så blev min far. Og der spurgte hun, hvad jeg synes om ham. Jeg sagde, hvis du kan få ham, så tage ham. Og så var jeg igen, i min terminologi, så kan jeg ikke lave vrøvel mere. Det kan godt ske, at jeg ville have valgt den anden. Men jeg har så truffet valg. Og han viste sig at være en god far til det, jeg skulle bruge ham til. Og det, han skulle bruge mig til. Vi har haft det meget godt sammen. Var det et fattigt hjem? Ja, det må man nok sige efter forholdene, vi ser her, der var det meget fattigt. Men det var nogle gode mennesker, de var gode ved mig, og de passede godt på mig, hvis man må sige det sådan. Så langt, så godt. Altså, du kan ikke vurdere kvalitet med økonomi. Nej. Det kan man ikke gøre. Det er ulassegøjligt.
Men altså, det var et fattigt hjem, ja. Nogle gange, hvis man vokser op i et fattigt hjem, så kan man jo godt træffe en beslutning om, at det vil man i hvert fald ikke selv være. Nej, men jeg tror en beslutning om, at røde flæsk havde spist for sidste gang i mit liv, da jeg blev voksen. Jeg kunne ligefrem lugte lugten af røde flæsk, fordi jeg fik noget af det billigste, man kunne købe. Det var grisekæber. Og når jeg så kom ind, og de blev stegt, så osede det i hele huset. Der var ikke engang noget emhæl. Man ville alligevel kunne lugte uden for huset, at nu var det der skide røde flæsk igen. Og det tog jeg selvfølgelig beslutningen om, at røde flæsk, det vil jeg ikke have, men det skal snides meget tyndt, og så skal det være på bacon, så kan jeg godt lide. Og skal helst stejes på et tidspunkt, hvor jeg ikke er til stede. Jeg læste og læste og læste og læste og læste og læste. Alt, hvad jeg kunne få fat i. Og jeg tror også, det var derfor, jeg klarede mig som hypnotisør. For jeg læste alt det, som jeg i dag ville nægte at læse, fordi det ville være for kedeligt. Der gjorde det bare, fordi hvad fanden man kan samle på bilmærker, man kan samle på alt muligt. Man kan læse alt om lokomotiver. Hvorfor skulle man så kunne læse alt muligt andet? Så jeg var ikke ret gammel. Jeg var vel 14-15 år, da jeg begyndte at interessere mig lidt for hypnose. Og så havde jeg en onkel, der var amatørhypnotisør, som egentlig var et meget fornuftigt menneske, som så gav mig nogle bøger og vidste, hvad jeg skulle læse. Så jeg læste religionen, læste om den hellige Therese og Frans og Assisi og sådan noget, som børn på 15 år bestemt ikke læser. Jeg læste en hel masse forskellige ting. Og jeg begyndte så at læse Huxley og sådan noget, pjat også. Alle mulige mærkelige ting. Og jeg læste og læste og læste og læste. Du lå hjemme på dit eget værelse? Ja. Der lå du så derinde og læste? Ja. Du var ikke så meget ude at lege med andre børn? Jeg har altid været lidt af en indspænder. Jeg har altid haft nogle idéer om, hvad jeg ville, og det har jeg gjort. Og så har jeg været rimelig tilfreds med det, fordi hvad fanden, det var mig, der havde bestemt det. Så går jeg nu nogle vilde historier om, hvorledes jeg havde hypnotiseret bydrenge, som var dovne. Så til nu skulle de feje for eksempel bageriet. Og så for at de skulle smide kosten, så jeg nu kan jeg ikke give slip på kosten. Og jeg husker, da en enkelt gang, jeg kom hjem fra badeanstalten kl. 6 om aftenen, der gik den der skide bydreng stadigvæk rundt med en kost i hånden. Han har været ude med brød og alt sådan noget, stadigvæk med kosten i hånden. Han fejrede hele vejen. Og det var da selvfølgelig meget sjovt. Det var selvfølgelig lidt synd for ham, men nogle alvorlige skade han dog ikke taget. Og der startede så op. Og på et tidspunkt, der havde jeg havde en meget, meget ubehagelig person, som sad nede på tredje række, som hele tiden kom med tilråb og sagde, det skal I da ikke gøre, det er da bare svindel, lad da være med det. Det er da bare snyd. Og da han så irriterede mig længe nok, dengang havde man ikke nogen mikrofonanlæg, der stod man bare og råbte. I dag kunne man jo sagtens, der er med flere hundrede watt, man kan styre ham med. Så det havde været forholdsvis nemt, men dengang havde jeg det ikke. Og så i stedet for at være nødsaget til at gøre, eller noget måtte jeg gøre jo, så havde jeg et par store mennesker der, som medierne, en smedesvend, tror jeg. Han var sådan en landmand på ordentlig brød. Og det er, hvis jeg nu hypnotiserer dem til at være politi, og så fortæller dem, at hvis der er nogen, der ikke opfører sig ordentligt, så skal de bare vifte dem ud af salen. Og det gik meget godt. Aldrig snart havde de fået at vide, at de var ordens håndhævere. Og den her idiot, han er sagt, han blev ved. Han slet ikke fattet en de sagde, hvad der var ved at ske. Så da han så vrøvlede lidt mere, så tog de retning mod ham, tog fat i nakke og røv, og så skøjtede ham ud over det her vand nede på gulvet, og smed ham ud af døren. Og da så showet var færdigt, det undrede mig bare, ikke én eneste af publikum klappede. Der var stille som et gravkammer. Jeg synes, det var da faktisk noget af en bedrift, jeg havde foretaget der. Det så da egentlig sjovt ud, det var da temmelig morsomt. Ingen sagde noget, det var helt stille. Da stationen var forbi, så kom manden ind igen. Så kom han op og undskyldte hans opførsel. Man ville lige have lov at præsentere sig. Han hed Pastor Jessen fra Risenbro. Så havde jeg smidt den stedlige præst ud. Sådan kan livet gå. Men det var meget sjovt. Men det var faktisk min første sceneoplevelse overhovedet. Hvad med pigerne der, da du var dreng? Hvordan havde du det med dem? Det tror jeg normalt. Normalt, jeg var lidt generet.
Jeg var meget generet af en eller anden mærkelig grund. Så du godt have det udmærket i visse områder, så kunne du være generet i nogle andre områder. Så jeg tror da nok, at hvis det var sådan, man skal til at tænke på, hvordan unge menneskers startalder er i dag, så tror jeg, at jeg var en single. Men det har jeg da ikke haft det særligt svært med. Hvornår havde du din første kæreste? Det havde jeg jo som 16-17-årig. Hvem var det? Det ved jeg ikke. Der er ingen anelse om. Kan du ikke huske hende? Nej. Jeg aner ikke noget om det. Og det er også uinteressant, for det var ikke hende jo. Altså alt sådan noget, det er noget, jeg bestemt ikke er. Det er ikke sådan, jeg går hen og ligesom skal abstrahere fra det, men det er ikke interessant. Det kan jeg ikke bruge til noget. Uanset hvor godt det var, uanset hvor god hun var, uanset hvor god jeg var, eller uanset hvad det ellers måtte være, så er det ligegyldigt, at der ikke er bestående i dag. Jo, nogle gange, for eksempel den første gang, man går i seng med en pige, det synes jeg, der står ret tydeligt i min erindring, og måske i mange menneskers erindring. Det kan da godt ske. Det kan jeg ikke svare på. Det er jo så værst for dig, eller også bedst for dig. Du kan ikke huske det? Nej. Nej. Men jeg må så ud fra det udledet, lad os så sige det sådan, da det er hypotetisk, så må det være gået godt nok, for ellers havde jeg nok kunne huske det. Jamen, jeg må også omvendt sige, at det er nok gået rigtig skidt. Nej, så vil jeg kunne huske det. Helt bestemt. Hver gang noget går dårligt for mig, så vil jeg altid kunne huske det. Så det kan jeg altså ikke have gjort. Så. Hvornår gammel er det, da du møder Lis første gang? Åh her. Der har jeg nok været de der 18 år gammel. 17 år gammel. 18 år gammel måske. Og det var egentlig meget sjovt. Jeg var nede på noget, der hedder Strata. Og der var... Hvad var det? Det var en restaurant, sådan en dansk restaurant. I Silkeborg? Ja. Og der var hun nede sammen med et par veninder. Og så den ene var væsentligt højere end mig, så det måtte jeg så sige, det var ikke noget. Og den anden ville ikke have med mig at gøre. Så var det kun lige tilbage, så blev det også. Tja, virkeligheden er underlig, og så har jeg været glad for hende siden. Og hun har virkelig været en god kone for mig. Man kan altså kalde det til mad, ikke? Man kan have en kærlighed til mennesker, en kærlighed til heste, en kærlighed til alt muligt. Altså, jeg er ked af at bruge sådan nogle ord. Jeg bruger dem ikke ret meget. Du siger ikke, at jeg elsker dig, Lis, til din kone? Nej, jeg fortæller, at hun fandme bare sørger for at passe mig ordentligt. Folk siger, du kan være ret grov i din mund overfor hende. Det er jeg også. Det er også derfor, jeg sagde jo lige, hvad jeg sagde. Jamen, det kan da godt ske, men altså, hvis hun har holdt det ud, det er jo værst for hende. Hvis hun er så dum, hun har holdt det ud, så kan jeg da kun have medlidenhed med hende. Og hvis hun ikke har syntes, det har været særlig slemt, jamen, hvad fanden betyder så, hvad andre tænker? Dumme ko, var der nogen, der sagde, du godt kan finde på at sige til hende. Ja, det kunne jeg også. Det kunne jeg sagtens. Er det, hun fundet sig i? Ja, altså... Hvad kunne den næste, hun måske fandt, finde på at sige? Det ved jeg ikke noget om. Nu er det trods alt kendt, og hvad skete der ved det? Jeg kunne ikke underkalde hende for en dum ko hele tiden. Men det er dig, der bestemmer? Nej, det tror jeg da ikke. Jeg tror, hun bestemmer lige så meget. Hun er jo bare så klog, hun lader, som om jeg bestemmer. Jeg fandt det med mange kvinder. Hvis du vidste, hvor mange mænd, der tror, de bestemmer, hvor det er konerne, der bestemmer. Så det ved jeg ikke. Den tror jeg, du skal længere ud på landet med. Det er de der gale teorier, som visse journalister kan have omkring livet, som de ikke har prøvet at leve endnu. Men hun laver din mad til dig, og hun er din sekretær, og hun er din assistent, og du laver show, og hun er med til at passe studeriet. Selvfølgelig. Jamen, hvem siger, det er mit? Hvem siger, det ikke er hendes, kære? Hun kan jo bare sige, det er mine heste. Jamen, jeg er jo ikke så meget som blinke, bare hun passer den. Henning Sørensen fortalte om opdragelsen af dine to døtre, der, at du har meget sådan en kønsstil, der hed, lad være med at skabe jer. Ja, selvfølgelig. Giv mig et problem først. Og hvis det ikke er større, så er det ikke noget problem. Stop. Og det er egentlig godt. Jeg tror, at de har udviklet sig ganske normalt. Men to selvstændige piger bestemt, som ved, hvad de vil, og som klarer sig godt inden for hver deres branche. Kan man godt sige, at man skaber til en pige, der står og græder, eller hvad hun nu gør?
Ja, det er ved Gud, man kan. Hvis jeg laver et problem, som er større end det, de har, så forsvinder det første problem. Hvordan det? Ja, så har de optaget det næste. Jeg mener, hvordan kan du for eksempel gøre det? Jeg husker, vi havde et tilfælde engang, hvor den ældste blev køresyg. Vi boede herude om sommeren og kørte i skole med dem. Og det var aldrig noget værre. Men vi skulle længere væk, vi skulle på ferie, eller skulle et eller andet langt hjemmefra. Så blev hun køresyg på vejen, den samme vej, som vi kører hver dag i forvejen. Og det kan jeg da mene, så det tror jeg da nok, de var noget chokeret over, noget harm, hvor jeg kunne finde på. Så på et tidspunkt sagde jeg til hende, da hun skreg og skulle kaste op, sagde, nu kan du få lov at gå hjem. Du kan hjem til nogle af vores venner i Silkeborg, der kunne du så være, mens vi tager afsted. Og så sagde jeg til hende, så kunne gå ud af bilen. Og hun hylede så højt, tror jeg, at det kunne høres over flere kilometer. Og den lille sagde, hvor dum svin, det kunne ikke være bekendt. Og selvfølgelig samlede jeg hende derop igen, men vi kørte altså nogle 100 meter i hendes øjne, har vi nok kørt mange kilometer, det er sådan sagde for sig. Og samlede vi hende op igen, hun har ikke været køresyg siden. Kald sig held eller uheld, eller kald det, hvad du vil. Fakt er, at hun har ikke prøvet at være køresyg siden. Men jeg tror da ikke, det står i nogen bog om opdragelse, man må gøre sig med sine børn. Så kan jeg få bøffer derovre. Og en trikot. Ikke så er der fiskefløde. Skal vi ikke lave noget et eller andet til? Der er kartofler. Ja. Vil du have kartofler? Ja, skal vi have nogle kartofler? Vil du ikke bare ramme kartofler? Jeg vil have psykobryd. Hvis jeg nu laver nogle kartofler, vil du så ikke have en kartoffel? Nu vil jeg først se dig lave det. Nu vil jeg iagttage det fra et neutralt sted og se, hvordan du gør det. Peter, så vil jeg love dig én ting, nu hvor du har lavet maden. Så skal jeg nok selv spise det. Du behøver ikke tygge det for mig. Det er en aftale. Ja. Jeg kan høre, at jeg ikke fordrage at få noget, som andre har haft i munden. Jeg spiser heller ikke tunge, for eksempel. Nej, det er nu heller ikke min yndlingsret. Vil du ikke have lidt sennep i os? Det var da en god idé. Hvis vi har noget. Vi har vist kun stærk sennep, tror jeg, men det kan også bruges. Jeg får lidt af pølsemanden. Det skulle have været fransk, men det har vi altså åbenbart ikke noget af. Vi er jo på landet. Rysten kan han få det kun. Lykke. Det var herovre, Peter. Jamen, er det da ikke genialt, altså en mand? Du er næsten lige så god som Lis til at passe mig op. Jamen, nu skal du bare sætte dig ned og lade, som om du er hjemme, Svend. Jamen, det har jeg altid gjort. Det har jeg altid været god til, vil jeg endda sige. Har du nogensinde tænkt på, at hvis du havde levet i tidligere tider, så var du blevet brændt på bålet, eller buret inde, eller jeg ved ikke hvad? Helt. Nu har du selvfølgelig været buet inde på år i vores samfund, men altså... Jamen, det er rigeligt. Du lever i et ret frit samfund, fordi du kan få lov til at gå frit omkring. Det er rigtigt. Og jeg har det helt godt med det. Jeg er ikke et øjeblik ked af det. Men jeg er ked af at blive banket, så ville jeg før det nok blive stik med en bøffen, hvis det var sådan, jeg skulle bankes. Men det er da klart, at jeg havde været troldmand, hvis nogle køer ikke havde haft det godt, eller hvis noget andet sagde det, så ville det være min skyld. Og specielt fordi man ikke ved, hvad hypnose er, så kan man give mig skylden for alt. Selv vores sommer, som falder på et forkert tidspunkt. Det skulle have faldet i skoleferien, det er sikkert også min skyld. Jeg tror det. Jeg er ikke sikker på det, men jeg tror det. Men hvad kan jeg gøre ved det? Nej, men du kan da være glad for, at du ikke er født i en eller anden tidsalder, hvor du er blevet... Det kan jeg ikke takke for, det kan jeg ikke gøre noget ved alligevel. Det er mine forældre, der er skyld, så det kan jeg da ikke takke for. Det har jeg ikke en skid med at gøre. Det er en underlig... Jamen, det er igen en mærkværdig måde, folk tænker på. Altså, hvordan fanden skal jeg kunne gøre noget ved noget, som ikke har noget med at gøre? Jeg har ikke stået for min afling. Jeg har stået for min udvikling. Jo. Men det er rigtigt nok ikke. Du ville være blevet brændt. Jeg ved ikke, hvad man gjorde ved troldmænd, fordi hekser brændte man på båden. Altså, hvad ville de have gjort ved dig? Jamen, de har gjort et eller andet noget lignende. Jeg var kommet på jul og stejle og sådan noget. Det har i hvert fald gjort noget, som var dramatisk nok til, at de kunne ligesom få lidt reklame på, at de gjorde det.
Hvis nu du var et træ, hvilket træ ville du så være? Det har jeg da ingen anelse om. Jeg er ikke noget træ, jeg er mig. Det var da underligt. Jeg vil i hvert fald ikke være et... Hvad fanden er dem, det hedder, der går ud i øjeblikket? Der er ja. En anden... Er det ikke elmetræ? Elmetræ, det vil jeg i hvert fald ikke være. Men hvis du nu var et træ... Jamen, det er da fuldstændig dødssygt, man, at spørge om, jeg vil være et træ. Jeg er sgu ikke noget træ. Jamen, hvis du nu var det? Jamen det kan det ikke være. Jamen, kan du ikke selv se, hvor åndssvagt sådan et spørgsmål er? Hvem har lært dig at spørge sådan? Jamen, det er da fuldstændig åndssvagt. Hvorfor ikke spørge... Hvad ville du være, hvis du skulle være svømme? Hvis du ville så være større eller mindre end det, du har der? Og så vil jeg sige, det der, det er i hvert fald stort nok. Jeg vil vælge at være mindre, for det er billigere at varme op. Det vil så min praktiske sind sige. Det er en praktisk sind. Ja. Jeg vil gerne hjælpe dig, Peter. Jeg vil gerne gøre dit arbejde... Nu har du sørget for køkkenarbejde. Jeg vil virkelig gerne gøre dit arbejde nemt for dig. Men træ, den kan du ikke få mig til at stå på. Den kan jeg ikke klare. Jamen, jeg har ikke fantasi. Jeg kan slet ikke forestille mig spørgsmålet. Jeg er ikke i stand til at kunne få det til at køre ind på min computer, sådan at den giver mig en eller anden form for respons tilbage. Jeg kan ikke, du må undskylde mig. Der er jeg altså, der er jeg for lidt fantasi. Hvis du spørger mig, om jeg er ondt i skulderen, så kan jeg sige ja. Og jeg kan også forklare dig grunden til, det har jeg fået gjort. Men ret meget mere kan jeg ikke gøre. Jeg er ked af det. Jeg er virkelig ked af det på din vegne, for jeg ville såvel så gerne svare dig, hvis jeg kunne. Den type spørgsmål kan du ikke svare på? Jamen, jeg har lov til at svare øjeblikkeligt. Hvad gjorde jeg? Jeg svarede øjeblikkeligt, så hold kæft, du er så dum, så det er helt utroligt, at du overhovedet kan finde på at stille sådan et spørgsmål. Så dum kan man ikke være, udover hvis man for eksempel er... Man skal i hvert fald være flere børn i den familie, for du kan ikke være så dum alene. hvis nu du skulle vælge, eller hvis du nu skulle være en historisk person... Hvilken historisk person vil du så være? Jamen, det vil jeg slet ikke være, for det er hypotetisk. Jeg vil være mig. Jeg er rigelig i at være mig. Det fylder hele min tilværelse at være mig. Og det er nok for mig, men jeg prøver mig ikke om. Jeg synes godt, altid, det ansvar er nok i sig selv. Hvis du vidste, hvor mange mennesker, der render og jager mig sådan igennem år og dag, på den ene og den anden. Fylder du dig jaget? Jamen, det gør det dog, fordi det er jo en måde, de kan blive kendt på. Jeg synes da, det er meget fint, men altså, jeg vil da ikke til at have smadret med en tanke om, hvis jeg nu skulle være dit eller dat. Hvad fanden skulle jeg være? Prøv at se Napoleon, han tabte. Hitler blev slået ihjel og begik selvmord. Jamen, hvad er det blevet? De Gaulle er død. Kennedy blev skudt. Jamen, hvad fanden? Hvad er du ude på? Skal jeg begå selvmord? Skal jeg gå ned og drukne mig måske? Bare for at gøre dig tilfreds, og så kan du få en god udsendelse ud af det. Tænk så, jeg pressede hypnotisøren, så han druknede sig. Da jeg spurgte ham om, hvad ville han være i stedet for det, han var, jeg er udmærket tilfreds med det, jeg er. Og jeg synes, alle talte med, og de forudsætninger, jeg synes, jeg har klaret mig godt. Og jeg er virkelig tilfreds med det. Hvor utroligt lyder det, er så få mennesker tilfreds. Nu har du pludselig mødt en af dem, og fanden om du vil finde dig, han er tilfreds. Næ, så kommer med nogle fuldstændig bizarre spørgsmål. Hvad føler du, hvis du var træ? Eller kunne du tænke dig at være et andet menneske end dig, og hvad ville du så være, hvis det skulle være? Og nu, hvis du var et morvåben. Jamen, der er kære. Altså, du bliver sgu da ved. Jamen, altså, Peter, ved du hvad, jeg må opfatte som værende, jeg vil nok være groft nok, grov nok til at sige, jeg opfatter som værende i øjeblikket, noget, der nærmer sig en jubeloriginal. Sjældent. Så vi to. Sådan opfatter ikke mig selv, men jeg opfatter virkelig dig som værende. Tænk sig, et ellers intelligent menneske kunne stille noget så fuldstændig vanvittigt et spørgsmål. Og så ydermere, fanden om, så ikke først du gør mig til et træ. Havde jeg nu været fodboldtræner, så havde jeg været et bøgetræ. Så den her gør mig til et dyr, tror jeg var det første, var det menneske det første, jeg kan ikke huske det. Og den her til en eller anden historisk person i hjemme, for fanden, jeg har da ikke storhedsvanvid. Jeg er bare mig, og jeg har det vældig godt, hvor utroligt det lyder, jeg har det godt med det. Og så har jeg samtidig lyst til at passe mig op. Og være god ved mig. Jeg har nogle søde børn, som egentlig også er søde. Jeg har også nogle søde børnebørn. Så det leder til, at mit system kører egentlig meget godt. Men jeg vil ikke have børnebørn med på ferie. Nu er jeg endelig blevet en voksen. Endelig sluppet af mine børn. Så kan de fandme selv passe deres unger. Jeg vil ikke gøre det. De må gerne komme her på besøg, men tage dem med på ferie. Aldrig. Det er først, når jeg begynder at tale langsomt, så er det galt. Så skal jeg tale så langsomt, jeg kan huske, hvad jeg siger. Så længe jeg bare taler rimelig hurtigt, som jeg gør nu, så er det egentlig meget fint. Men hvis jeg begynder at tale meget, meget langsomt,
og vil over, hvad jeg tænker på hvert ord, jeg siger, så er jeg i en situation, hvor jeg ikke er rammet. Så har jeg det ikke ret med sig selv. Det er også heldigvis så sjældent, fordi jeg sjældent bruger folk. Hvornår begynder du at tale langsomt? Det er, hvis jeg føler, at jeg bliver generet, så er jeg nødsat til at forsvare mig. Altså, hvor jeg virkelig føler, at nu er jeg nødsat til at gøre noget ved det, vil jeg ikke finde mig i. Men jeg vil hellere ping-pong parere med en kvik bemærkning. Og den opfatter folk som dybt generende for dem, fordi de ikke er vant til den slags bemærkninger. Og jeg føler, at det er en helt naturlig måde. Det er ligesom, hvis du står med en tennisketcher, hvis bolden kommer derop, hvorfor skulle du så ikke ramme den? Hvad fanden, spiller du tennis, eller spiller du tennis ikke? Det er jo ikke mig, der har spillet bolden først. Jeg er jo så bedøvende ligeglad med, hvad folk mener om mig, om hypnose, om træer, om dyr, om alt muligt andet, hvis jeg er til en fest. Hvad kommer det dog mig ved? Jeg holder fri en enkelt aften i min uge, har jeg nu taget fri og sagt ja til en invitation et eller andet sted hen. Fanden, om jeg så ikke skal forhøres, fordi jeg er hypnotisør, hvor de har alle mulige problemer, som de vil have, jeg skal tage stilling til. Jamen, hvis de vil have en gratis konsultation, så spørg dig om det. Hvornår har du sidst cyklet? Det er snart 20 år siden. Jeg har det fint med. Jeg cykler meget. Det er en fin transportform inde i København. Det tror jeg også. Jeg har i hvert fald utrolig meget smadret, når jeg kører derover med at få plads til at parkere. Så det tror jeg, du er ret i. Men der vil jeg altså godt tage de ulemper, som er forbundet med at finde parkering frem for at cykle. Du burde tænke på at sove. Bare tænke på at sove. Tænke på at sove. Bare tænke på at sove. Du synker sammen på stolen. Du synker sammen på stolen. Hovedet nikker tungt. Ned mod brystet. Ja, hvis jeg ikke kunne genkende mig selv, så hvad fanden er det for en original, der taler? Det lyder dog skrækkeligt. Sover faster, sover dybere. Du sover. Du sover faster, sover dybere. Du sover. Søvntilstanden bliver dybere og dybere. Søvntilstanden bliver dybere og dybere. Du har det dejligt. Du slapper af. Nu vil alle ubehagelige støj forsvinde. Nu vil alle ubehagelige støj forsvinde. Du vil kun kunne høre alt, hvad jeg siger til dig. Jeg vil frit kunne henvende mig til andre. Du hører det ikke. Du hører det kun, når jeg henvender mig direkte til dig. Nu sover du. Du sover faster, sover dybere. Du sover. Du sover faster, sover dybere. Han så meget imod det. Nu skal du se, hvad jeg efter, hvad jeg siger til dig. Det er meget vigtigt, du koncentrerer dig. Du har læst papirerne. Gå ind i filmen. Gå ind i Demik. Jeg går ned ad gaden. Hvad siger du? Og der er jo mennesker, som ser forfærdelige ud. De skriger. Der er nogen, der har sagt om,
om de hypnoseshows, du laver, hvor du putter folk i en dyb trance, som vi så her i filmen, at det måske kan kalde nogle traumer frem hos de mennesker. Ja. Det kunne man da godt, altså når man nu ser det her, kunne man godt tænke, kan hun på en eller anden måde ikke blive påvirket af, at hun har været ude i sådan et... Det sker. Hvis jeg fortæller, at det ikke er sket, så sletter de svært til, det er lige meget værd her på en harddisk, hvis jeg løber på, på lidt, så forsvinder det. Og så kan det lige meget være, hvad det har været der. Så skal man gøre det, at man selvfølgelig prøver på, hvis man vil det, fordi man skal bevise, at sådan er det, så kan man selvfølgelig prøve på at analysere vedkommende bagefter og give sig til at stille en hel masse ledende spørgsmål, så kan man måske nok få næsten hvad som helst frem og svaret. Men så er det ikke reelt at gøre det på den måde. Altså, du mener ikke, at hun på nogen måde kan blive påvirket af, at hun har været ude i den der skrige-scene der? Jamen, hvis hun får at vide, at hun ikke har været der, så er det bare en ny virkelighed. Nu er det bare en ny virkelighed. Jeg har ikke skrevet, jeg har ikke gjort noget. Så mener du så, at den erindring vil slettet af hendes underbevidsthed, hendes død. På alle planer er det slettet af hendes bevidsthed. Ja, så kan du så følge bag, hvis du går hen og analyserer hende og viser hende film og siger, nu har du taget skade, ikke? Så kan det godt ske, at du kan få hende til at sige, at så kan hun huske noget af det, fordi så ser hun det, så må det være rigtigt, siden hun ser det. Mm. Så stoler hun pludselig på det visuelle indtryk, hun får af sig selv ved at se scenen. Har du oplevet hende se scenen, hende der spillede med her? Hvad siger du? Har du oplevet hende se scenen? Hvordan reagerede hun på at se sig selv på den måde? Hun sagde, at det var fantastisk, den troede jeg slet ikke, jeg kunne være. Men der så vi selvfølgelig kunne berolige med, at hun ikke alene havde været, men hun havde endda været utrolig dygtig. Og ydermere ville hun, hvis det er sådan, at hun har muligheden for det, så ville hun sandsynligvis opleve, hun er på internet også, for det skal være løgn. Som værende en af de få mennesker, som har været med i en film, som er næsten blevet til kultfilm rundt om i verden. Jamen, det er da en oplevelse for livet, hun har fået. Selv ved andre, der var med, har det, synes jeg, været meget spændende. Og for os var det sådan, hvad skal man sige, mere... Nå ja, ikke? Hvis det er sådan, det skal være sådan, lad os gøre det. Men det er da klart, for hende var det var en oplevelse. Hvor mange små piger fra Lemvig, tror du, får lov at opleve sådan noget? Du læste referaterne fra retssagen der, og der fortæller du, at du faktisk, altså du har behandlet kvinder for seksuelle problemer. Selvfølgelig. Og der har du lavet det, du kaldte berøringer af dem. Ja. Hvor langt er du gået? Altså? Jamen altså, jeg er ikke gået ret langt, fordi stadigvæk har man en eller anden form. Altså jeg havde den fejl, som læger ikke begår. Jeg manglede en anstandsdame. Hvis jeg har haft en anstaltsdame, så har alle været glade. Så altså, jeg er absolut ikke gået så langt, at nogen anstaltsdame ville have følt sig for urolig over det. På noget tidspunkt. Og hvis den anstaltsdame havde været der, så havde der ikke været andre, der havde følt sig for urolig over det. Så alle været glade. Du forklarer der i retten, hvis ellers det er refereret korrekt, at du berørte dem både udenpå og under tøjet, altså det vil sige, du har også været inde på deres hud, deres nøgne krop. Altså hvis man mener, at altså hvis jeg skal forklare en ting, er jeg nødsaget til at give en forklaring over for vedkommende, og den har så været misfortolket, hvor de altså har tillagt det nogle betydning, som jeg ikke gav det. Og det igen, det siger, det har de åbenbart gjort. Men jeg føler ikke selv, at jeg har overtrådt nogle etiske regler som sådan. For jeg synes, jeg har oplevet nogle fantastiske historier, som man skal være ganske god til at give. Men på den anden side var det jo da en god time, de fik. Jeg tror, jeg måtte af med 20.000 kroner for en påstand og 15 for en anden. Jeg tror da aldrig, de har fået bedre timeløn. Jeg tror da alle talte, at det arbejde der, det blev da ikke nær så godt hun havde, som det, de fortalte om mig. Jeg tror da ikke, de gjorde det for at tjene penge på det. Jeg håber da, de gjorde det, fordi de mente det. Altså jeg er så naiv, jeg tror da på, at de... Jeg vil ikke sige, de gjorde det en god mening, men jeg tror da bestemt ikke, de gjorde det for at
lave forretning eller på nogen måde andet gøre dem. Altså, det var den opfattelse, de havde af deres virkelighed, som absolut ikke var den samme, som jeg havde. Og det viser jo også, at den meget berømte dommer i Silkeborg, som mente, at jeg skulle i fængsel i 5 år, det ville jo også meget sjældent, at en dom halveres ved landsretten. Og det kunne godt tyde på, at der var nogen, der mente, at der måske nok var en lige for stor overdrivelse i det. Men til gengæld kunne systemet ikke tåle efter, jamen, hvad det ikke kostede i retssag bagefter, hvis det var sådan, at de ikke havde fået muligheden for at dømme mig. Det havde jo været en ganske skrækkelig situation, set ud fra systemsynspunkt. Og det mener, det bør man altså også. Altså, man bør acceptere, at man ikke er så forfærdelig stor, hvis systemet vil noget andet. Men hvor langt, jeg vil godt tænke mig at forstå, hvor langt mener du selv, at du er gået i forhold til det? Altså, der er jo selvfølgelig et slip imellem, hvad du siger, du har gjort, og hvad de siger, at du har gjort, ikke? Ja. Men altså, hvor tæt på hinanden var jeres forklaringer? Hvor langt mener du, at du er gået med de kvinder? Jamen, jeg mener, vi er så langt fra hinanden, at virkeligheden absolut ikke har noget, der ligner den en eller anden form for påstand, som disse mennesker kom med. Hvor langt gik du? Altså, hvad var det, du gjorde, som du mener var en led i behandlingen? Jeg fortalte dem, hvordan de reagerede, eller kunne reagere overfor en vis form for piring. Og fortalte dem, hvordan de skulle gå hjem og gøre derhjemme. Men altså, jeg er da ikke på noget tidspunkt nogen forestilling om, at de skulle indlede en eller anden form for seksuel akt med mig. Altså, så det er altså længere ude end den virkelighed, som jeg i hvert fald havde opfattelsen af. Jeg synes, at de strider så langt, at det er svært til, hvis man siger, bliver det snevejr i morgen? For nu har det altså været så godt vejr i dag, at det må snart ske en ændring. Men altså, alligevel tror jeg ikke på, at det bliver snevejr. Men viste du dem også, hvordan de skulle røre ved sig selv? Forklare det, ja. Og det er så det, der nogen, der måske har følt sig gået fornært af? Forlæmpet på en eller anden måde, ja. Det må de gøre jo. Det er alt, hvad jeg kan sige til, han kan jo ikke svare på det. Altså, en sådan sag er jo altid ubehagelig under alle former. Og det vil sige, at man kan sagtens være bagklog og sige, okay, hvis du har haft en anstandsstemme, så har det hele været meget, meget nemmere. Det havde jeg bare ikke. Nu er jeg så et tv i stedet for, det virker også godt. Men jeg kom nemlig til at tænke på, da jeg læste om sagen der, at det må da også være svært for en mand, hvis man rører ved en kvinde på kønsorganerne eller på brysterne eller sådan noget, det må da være svært. Ikke selv, det tror jeg da selv, jeg vil da selv kunne blive seksuelt ophidset af at gøre det. Det kan godt ske, du vil blive det. Altså, det er igen hypotetisk, der vil du så altså mene, så må jeg også være. Ja, jeg spørger dig. Ja. Nej. Altså, tæt var det jo slet ikke, altså det var slet ikke nogen i den grad et spørgsmål om at nærme mig en eller anden form for noget, hvor jeg under en eller anden form skulle have en eller anden form for oplevelse. Jeg har ikke sådan en eller anden form for pervers tankegang, hvor jeg skal prøve på at se, om jeg kan opnå en eller anden form for effekt i forbindelse med en eller anden form for behandling af en eller anden art, hvad det så end måtte være. Altså, du havde ikke til hensigt at gøre de kvinder seksuelt ophidsede under behandlingen? Nej. Men altså, det kan da godt ske. Altså, folk bliver ophidset af de mest utrolige ting, hvis det endelig skal være. Og det har jeg selvfølgelig ikke mulighed for at vide. Jeg vil prøve at se her, når jeg nu tager sådan en, så er min fornemmelse af afstanden. Altså, min afstandsbedømmelse er svækket. Det er egentlig en helt sjov fornemmelse. Altså, når du rækker ud efter din mad? Ja, da, det har jo ikke været mad. Det kunne være som helst. Ja. Så nu burde det begynde at være dødsensred. Hvad er det et tegn på? Er det normalt? Det, der jeg ikke kan sige, om det er normalt. Jeg ved det ikke, for jeg har ikke prøvet det før. For jeg plejer ikke at være op så længere gange. Jeg ved det.
en sjov fornemmelse. Du rammer simpelthen ved siden af. Jeg har ikke den... Jamen, jeg selvfølgelig kan da ramme ned til maden, og mere end så kan jeg da bare rasle ned i tallerkenen og så følge den. Men det er bare en mærkelig fornemmelse, at hånden ikke helt præcis vil det, som hovedet forventer, den gør. Man giver altså en ordre til noget, som så ikke helt bliver totalt effektivt. Men hvad? Det lykkes dog at få fat på den. Du må ikke blive syg, vel? Altså, det er jo bare fjernsyn, det her. Jeg bliver ikke syg. Nu skulle du til at lige få mig ondt af mig også. Peter. Ja, men du fortalte mig jo før, hvordan din tilstand mindede om lige inden du fik en hjerneblødning. Ja, hvad så? Skulle jeg så til at sige, at det her det minder om juleaften, alle de her julelys, så kan du godt komme med gaven. Åh nej. Så nu opfør dig ordentligt. Tænk så, hvis ens tilværelse skulle være ødelagt af et par flanderbøger. Ja, det var nok til, at man siger, nu kan jeg ikke få succes her i verden her i livet, fordi med de ører, der kan ikke lade sig gå. Hvad vil folk ikke tænke? Kan du huske, når du træffede en beslutning om, at du ville vise verden, at... Jeg vil ikke vise verden, jeg vil bare have det godt. Jeg har aldrig været interesseret i at vise verden. Hvad fanden kommer verden mig ved? Altså, du prøver på at tillægge mig nogle motiver, jeg ikke har. Jeg er langt, langt mere egoistisk som sådan. Jeg har da ikke nogen interesse i at vise verden. Det er også derfor, jeg... Den dag ikke er mere forladet af jorden frisk, uden at have skabt nogen form for eftermæl, som sådan ud over nogen måske sige, var han sådan en dum svin, eller dygtig var han, eller hvad på hans vej. Jeg kan ikke bruge det til noget alligevel. Hvad skal jeg gøre den dag, jeg ikke er med? Så er jeg bare ikke mere. Men træf den lille dreng med de store, jo ikke en eller anden beslutning på et tidspunkt. Jo, selvfølgelig er der nødsat, hvis hun ikke klarer sig. Men det er ikke for at skulle vise verden. Nå, eller hvad var det for en beslutning, han træffede? Det var, at han ville vise sig selv, at han kunne. Altså det bedste, du kunne konkurrere med i den verden, det er dig selv. Du kan jo ikke vide noget om, hvordan de andre er. Du kan vide noget om, hvordan du selv er, hvordan du selv vil være. Og derfor vil en konkurrence med dig selv, der vil være meget mere sikker, hvis man kan sige sådan. Og stille for øvrigt også flere krav. Fordi sådan vil du have det. Kan man karakterisere dig som et menneske, en person med så ekstremt afvigende karakteregenskaber, at han kommer i konflikt med de sociale normer? Det ved jeg ikke. Det næste, du vil til at påstå, det nok er psykopat, ikke? Det er nemlig, fordi ja. Der var nogen, der sagde, at... Det kunne jeg forestille mig. At der var en, der sagde, at han mente, du var psykopat, og så fandt jeg sådan et lægeleksikon her. Ja, men det er sikkert rigtigt. Altså, det skal nok... Det har jeg også regnet med at kunne komme til en eller anden konklusion. Så jeg er sandsynligvis både afvigende på den ene og den anden måde. Nej, men nu ville jeg bare prøve det, om du synes, der var noget, der passede. Det kan jeg da ikke vide, altså. Kendetegnet for psykopaten er, at det kan han ikke selv se, hvis det egentlig skulle være. Så altså, hvis du endelig har gjort dit hjemmearbejde ordentligt, så ved du knap, hvad det betyder. Du mener manglende sygdomserkendelse? Ja, blandt andet. Afstumpethed på alle mulige måder. Og det må så være en påstand fra en eller anden side. Måske din eller nogen anden, det kan jeg ikke rigtig tage mig af. Nej, jeg var egentlig ikke helt klar over, hvad en psykopat egentlig var. Det er jo mere sådan noget, man opfatter som et skældsord, men det er jo faktisk også... Nej, det er en sygdomstilstand, bestemt. Altså, en gang sygdom, det er jo ikke nogen sygdom, men det er en karakterafvigelse under en eller anden form. Og det kan så udarte sig på forskellige vis. Men synes du selv, at du har psykopatiske træk? Nej, selvfølgelig gør jeg da ikke det. Du må være rimelig gal, havde jeg nær sagt. Altså, hvis du endelig, så må jeg sige endelig... Prøver du på at komme med din sande karaktertræk, hvor du skyder på hoften på et tidspunkt, hvor jeg så gerne skulle være så søvn, jeg ikke ved, hvad jeg svarer på. Peter, det var ikke fair. Men altså, du må gerne påstå det. Du må også gerne sige det. Vi har tid til at prøve alt af her. Ja, du må også gerne sige det. Du må også gerne mene det. Du må gøre næsten, hvad det passer dig, for du er gæst i hus i dag. Men du er ekstremt meget i hvert fald ligeglad, siger du hele tiden. Det er din yndlingssind, du er ligeglad med, hvad andre mennesker mener, ikke? Det er man da nødsat til at være, for ellers bliver du i at få os at mærke værdigt, så bliver du simpelthen afskåret fra at gøre en hel masse ting. Så er du nødsat til at acceptere, at verden den bliver altså så lille, fordi du tør ikke at tage noget ansvar for nogen ting, du tør ikke gøre noget, fordi sæt nu folk kommer til at se på dig på den og den måde.
Så jeg kan fint leve med, at du er følelsesbetonet, så samtidig leve med, at jeg er knap så følsom. Og egentlig tror jeg nok, at langt hen ad vejen, der vil jeg slippe lettere om ved både det ene og det andet, du gør. Ja, det må vi jo vente med at afgøre, til vi er kommet hele vejen igennem. Ja. Jo, men stop, det er, ikke. Det, er her, det er jo ikke her pjat, vi taler om nu. Jeg taler om et tilværelse som sådan. Ja, ja. Livet som sådan. Men det er det, jeg siger, det kan man jo ikke vide, før vi er færdige med livet. Hvem er os, der kommer nemmest igennem det? Ah, det er ikke helt rigtigt, hvad du siger, fordi nu skal jeg nok være med at gøre det syge. Men altså med en for overdrevet følsomhed, vil du være nødsaget til at komme ud for nogle belastninger, som i og for os er selvskabte. Synes du, det er sygeligt at være følsom? Nej, det er for normalt, hvis jeg må sige det sådan. Det er så normalt, at den gang man kommer til at gå ondt. Men absolut normalt, helt bestemt. Nok mere normalt, meget mere normalt, end det, jeg står overfor. Men det er ikke praktisk. Altid. Men det er rart at være det, for man har altid undskyldning, hvis det skulle knibe sig. Derfor har man i hvert fald været god. Men skål, og skål. Tak for den gang. Eller, ja, tak for denne gang. Hvis man skal sige sådan. Jeg vil ikke være ked af at slippe af med, lad mig sige det sådan, hvis jeg skal sådan sige diplomatisk. Ja. Jeg var jævnt træt af det her til sidst. I guder. Lad os komme ud og se, om livet fortsætter. Jeg skal se, om vi er nødt til at ødelægge den her dør. Jeg vil lige have min jakke på. Kan det virkelig passe, at din lån? Skal du eller skal jeg? Jeg synes, du skal gøre det. Send truppefilm og teater. Skide med. Nå, det var ikke værre end forsøg. Det ved du da ikke, når du har ikke set resultatet. Jeg kan ikke engang se, hvad det var. Jeg prøver at se her. Det halve af døren er gået fra hinanden. Nej, det er min sindssyge, jeg er udsat for det her. Ja, det er dødssygt, det er. Jamen, hvad så mig, som har været for mig hele natten? Jo. Ja, ja. Der er ikke så mange, der har fotograferet hinanden så meget som lige nu. Nej. Altså, det er den eneste mulighed, du har for at kunne huske en lille smule om, hvad det var, der skete. Men ellers så har vi 24 timers båndoptagelser. Ja, det er rigtigt. Arme dig. Ja. Ja. Jeg vil sige farvel. Hyg jer. Og tak for denne gang. God arbejdsløs.